Velkommen til Palmesøndag. Det er den her dag, hvor Jesus rider ind i Jerusalem, og alle folk i byen står med palmeblade og vifter og siger hurra, og kongen kommer. Senere på dagen, der vil han hen i sin fars hus, et tempel. Men der finder han, ligesom et loppemarked, hvor folk står og sælger alle mulige ting, og han siger, ud med jer, I skal ikke være herinde, for det er Guds hus, og det skal være helligt. Her kommer de to første vers og omkvæd af livets fest. Hosianna!